alle sammen, og velkommen til den her video. Vi sidder her på værelset med en masse snacks foran os lined op, fordi vi er i Thailand lige nu, og vi vil derfor rigtig gerne lave en Thailand taste test til jer. Så vi har fundet en masse forskelligt. Noget af det har vi prøvet før, ikke særlig meget af det dog, og så er der rigtig meget af det, vi ikke har prøvet før. Så vi glæder os mega meget til at smage det, og synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. First one is pink guava. Er det sådan bolsje-agtigt? Ej, de er søde. Vi giver 5 stjerner, eller 5, hvis det er godt. Ja, og 1, hvis det er dårligt. Okay. I like it. Den smager af sodavand. Salt candy pink guava flavor. Jeg synes også, den er lidt salto. Men på en... Jeg skulle også sige på en måde stærk, men ikke stærk, men det er fordi, der er sådan en krødret smag. Men på en sød måde. I would buy this again. Det er faktisk virkelig god. Skal lige prøve at byde den over, for jeg tror, den er noget i midten. Nu vil jeg give den 4 stjerner i stedet for 5. Ja, 4 stjerner. Ja. Ja. Det er vi enige om. Det her er den næste. Jeg håber, de er gode. Det er sådan nogle små chokoladekugler. Jeg tror, der er sådan noget knas indeni. Og jeg har virkelig lyst til sådan en god chokoladeknasekugle. Chewy candy tamarind. Det er den der frugt eller grøntsag, man bruger i Pantai. Rigtig okay. Små. Altså allerede nu er de helt anderledes, end jeg havde forventet. Altså sådan, de bare... Jeg troede, det var chokolade, der var rundt om. Ej, dem kan jeg godt lide. Men de smager også af det andet slik, jeg snakker om. Jeg havde bare troet, det var chokolade. Men det var det ikke. Så jeg er faktisk ret skuffet. Jeg giver den 1 ud af 5. Jeg giver den 5 ud af 5. Ej, okay, 2 ud af 5, fordi den smager ikke dårligt. Den er bare ikke det, jeg havde forventet. Nu vil vi smage den her drik for jer. Og vi har faktisk allerede smagt den. Men vi tænkte bare, at vi ville også tage den med i den her video. Det er en black tea med citron. Det er også lemon iced tea. Og den er sådan lidt speciel, ikke? Den er lidt for sur. Ej, det kan man synes, den er for sur. Jeg synes faktisk, den er for sød. Jeg tror, det er, fordi jeg ikke rigtig kan lide iste normalt. Så sådan, jeg skulle måske bare ikke have købt en iste. Jeg drikker tit de her iste, men ikke lige med citron. Det synes jeg ikke er så lækkert. Jeg giver den 3. Jeg giver den 2, fordi jeg vil aldrig købe den igen. Og jeg kommer heller ikke til at drikke den op, fordi jeg synes ikke, den er god. Jeg vil nok drikke den op. This is the next one. Det er vaffel. Ja, en vaffel af en art. Med kokossmag. Skål. De er lidt tørre. Ej, men de er faktisk rigtig gode. Især fordi, jeg kan ikke særlig godt de kokosnød, faktisk. Men jeg synes, den her er virkelig god. For den er ikke for meget. Jeg vil også spise resten af pakken. Men jeg synes, den er lidt tør. Ej, jeg siger faktisk 4 ud af 5 stjerner. Jeg siger også 4. Så er der chips. Lay's chips. Det er med rejer og chili sauce. Prøv måske, der er 2 forskellige chips ned i pakken. Nå, så det er sådan en af hver. Ja. Er der? Det er der. Den her er grøn, den er rød. Ja, den er grøn, den er rød. Hvad starter med den grønne? Okay. Meget sur. Ej, den er vildt god. Og den røde. Meget rar. Ja, den smager rar meget. Okay, nu skal vi lige smage dem sammen. Den grønne er bedst. De er også gode sammen. Men den grønne er bedst. Ja, den grønne er bedst. Men de er faktisk virkelig gode. Og jeg kan godt lide ideen om, der er 2 forskellige chips i den samme pose. Det er meget sjovt. Så der rejer og sovs. 4 stjerner måske. Ja, jeg ser også 4. Next one up. Det er Natashas yndlingsdrikkejoghurt. Det er sur mælk. Jeg har hørt den nye episode af Mørkeland i dag, og så var der en reklame for den her. De sælger dem i Bilka i Føtex og i menu nu. Ej, hvor sjovt. De kalder dem Yakult. På thai så hedder de sur mælk. De er lavet i Japan, fandt jeg ud af i dag, gennem deres reklame. Jeg synes, den er virkelig god. Men jeg synes, den smager rigtig meget af kold skål. Det er sådan kold skål blandet op med lidt vand, men stadig lige så sødt, som det normalvis er. Så sådan, det er mega lækkert, men det er meget bare kold skål vibes i en drik. Jeg synes bare, den har en god eftersmag. Ja, den er virkelig god. Skal den have 5? Ja, selvfølgelig skal den. 5 stars from me. Nu skal vi smage sådan en her bolle. Indeni er der sådan noget, der hedder taro, eller taro. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er en japansk sødkartoffel. Okay. Og den er lilla.
japansk sød kartoffel. Det lyder umiddelbart ikke sådan mega godt, men jeg er spændt. Skal vi prøve at dele den over? Mm. Altså indeni, så ser den sådan her ud. Du kan bare tage en bid af sådan her. Jeg elsker stillheden, når man sådan sidder. Mm. I like it. Det er sådan en god bolle. Smager krydder boller. Ja, bollen er virkelig god. Eller fødsel, der er så bolle-agtig. Jeg må indrømme, jeg er mest bolle. Bollen er god, men det der inde i midten, det er sådan mærkeligt. Det synes jeg er mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal beskrive det. Den er meget sød. Jamen, det smager bare sødt. Det smager ikke rigtig af noget. Det smager bare sødt-agtigt. Jeg vil give den 3 stjerner, men jeg vil spise den igen. Jeg vil nok bare ikke købe den igen. Ja, vi kan godt give den 3. Det er faktisk enig. Det næste, vi skal smage, er noget, der hedder bento. Og det er et eller andet, som smager af... Det er tørret blæksprutte. Er det bare helt tørret blæksprutte? Bare tørret blæksprutte. Det er tørret blæksprutte, har Natasha lige sagt. Det vidste jeg jo ikke. Jeg troede, det var et eller andet chips-agtigt med blæksprutte-smag. Men... tørret blæksprutte med chili-sauce-smag. Det lyder lidt specielt. Ja, der er ikke så meget i. Det her er så bare tørret blæksprutte. Skål. Den er meget hård i konsistensen. Ja, den er ikke så nem at tygge. Den smager ret godt. Den er stærk, og den er sød. De er underlige i konsistensen. Og det smager bare, der er på mange mærkelige smage sammen. 3. Ej, jeg synes, den får 2. Next one. Jelly. En lille drikke frugt ting. Med lidt juice. Jeg smager. Min mund brænder faktisk lidt efter det der blæksprutte. Ikke fordi det var så stærkt, men jeg kan bare tydeligt smage det. Er det juice? Eller er det chili? Jeg tror det er chili. Hvad er det? Mm. Der er... Nej. Mm. Ej, jeg kan ikke konsistensen. Det kan jeg ikke lide. Sådan smagen er fin, men konsistensen, nej. Det er ligesom sådan blendet frugt, men blendet sådan jelly frugt. Det er en gelé, og så står der 15% lychee juice. Altså for mig får den 1 ud af 5. Jeg synes slet ikke, den var god. Jeg havde ellers høje forventninger. Ej, 2 eller 3 for mig. Hvis vi får bubble tea med gelé i stedet for bobler. Det smager lidt sådan. Har du egentlig smagt dem her før? Ja. Nå, jeg har ikke smagt dem her før, og det er det, vi skal prøve næst. Det er Pocky med matcha smag, og det glæder jeg mig lidt til, fordi jeg er sådan der, nogle gange kan jeg godt lide matcha, og nogle gange synes jeg, det er lidt for meget. Men jeg tror, at når det er sådan nogle her Pocky, så tror jeg godt, jeg kan lide det. Wow. Skål. Mm. Altså, den er virkelig god. Men jeg synes også, alle Pocky er gode. Det er sådan, det er mit yndlings. Jeg vil sige, den får 3,5, eller ej, 3. Jeg vil også give den 3. Jeg vil ikke købe den igen. Nej, det er fordi eftersmagen er faktisk lidt underlig. Jeg skal nok spise dem op, men der er andre bedre pokker. De er lige søde. Dem her, de er søde. Dem har Natasha købt. Bare vingummi orme. Sure orme, tror jeg. De minder meget om noget, man vil få i Danmark, tror jeg. Eller sådan, de minder mig bare om de der fizzy pops, hvad de hedder. Så jeg er spændt for at se, om de smager lige sådan. Jeg skal have den, der ligner fizzy pop. Mm. Ja, de er gode. Wow. 5 stars. Ej, de er virkelig gode, de får 5. 5 stars. Mm. Så er der sojamælk. Og det er bare rent sojamælk. Very popular. Ja, yeah, den er lidt sød i det. Jeg ved ikke, om der er sødende i. Den kan jeg godt lide at drikke nogle gange. Den har bare en masse vitaminer og sådan noget. Jeg ved ikke, om de har addet et eller andet ekstra. Det har de sikkert. Den smager af... Den smager som plantemælk. Sådan lidt vandet. But not bad. Ej, jeg har faktisk ikke forventet, at jeg kunne lide det, fordi jeg plejer ikke at drikke sådan plantemælk rent. Jeg plejer bare sådan at bruge det på havregryn eller sådan noget. Men den smager faktisk virkelig godt. Jeg tror, det er, fordi der er sådan lidt sødme i. Ja, det står det her. Original plain sweetened soy milk. Ja. Men jeg føler ikke, den er sweetened for meget, fordi jeg føler, i Danmark, hvis man køber havremælk for eksempel med sukker i, eller sådan, hvor det er sødmet, så synes jeg, det smager ulækkert, fordi jeg synes, der er for meget sukker i. Så den der er sådan perfekt balance. Skal vi give den 4? Ja, jeg vil give den 4. Nu skal vi smage endnu en bolle.
Og den her skulle der være en sød lille kat på. Og hvad er smagen? Mandel. Mandel. Nej. Nej. Nej, det er de der japanske fluffy pandekager. Der er en kat på. Wow. Wow. Der er noget inde i. Ja. Ja. Der er noget inde i. Der er creme i. Ej, den er god. Jeg kan ikke lige smage mandeldelen, men den smager alt kage, man kan købe i Thailand. Den smager virkelig godt. Highly recommend. Jeg føler, den får 4. Eller skal den have 5? 5? Jeg vil give den 4. 4. Og jeg vil ikke købe den igen. Ej, jeg kunne godt købe den igen. Jeg synes, den var god. Det næste er nogle gule bolcher med citron. Og det er sådan noget chewy candy, står der. Ej. Jeg troede, de ville være pakket ind, men det er de ikke. Det er måske ligesom de der, man kan få i Danmark. De er helt ligesom de der, man bruger i Danmark, de der. Meget varme. Er det ikke meget varme? Men hård skal. Og det er præcis det samme, det er virkelig godt. Ja, det er delicious. Du får 5, ikke? Jo. 5 stjerner. Dem her har jeg også glædet mig mega meget til. Det er sådan en lookalike Oreo med matcha. Den de er brune. Den dufter virkelig godt. Cheers. Skål. Den smager bare Oreo. Den er virkelig god. Ej, den smager ikke helt Oreo. Den er lidt mere sød på noget. Altså, den vil jeg købe igen. Ej, og der fandt jeg ikke. Må jeg have en til? 5 stars. Nu skal jeg lige se en i midten. En til de her iste ting. Det var bare rent grønt te. Ja. Tror du ikke lige? Nej. Den smager. Den smager af jasmin grønt te. Den er bare lidt kedelig, synes jeg. Den smager ret meget af jasmin te, faktisk. Den smager meget af blomster, og jeg elsker blomster te. Jeg synes, den får 1 stjerne, fordi jeg synes ikke, den er god. Den får 4,5. Jeg vil købe den igen. Jeg trækker den op. Nu har vi 2 ting tilbage. Vi har en Puggy med almond og sådan nogle her plum bolcher. Og jeg synes faktisk næsten, vi skal slutte med Puggy. Så vi smager dem her først. Og det skulle bare smage af fersken. Fordi... Blomme. Nå, blomme. En lille blomst. Den har lidt det der samme med den, både sur, men også lidt sød. Den smager af det her. Men jeg synes, de der var bedre. Ej, jeg synes faktisk kun den her en 2'er. En 2'er? Jeg ved ikke, den er så god. 3,5. Og jeg ville spise det, hvis det blev serveret, men jeg ville ikke købe det. Har du smagt den her før? Nice. Det har jeg heller ikke, og jeg glæder mig virkelig. Jeg tror, de her er mega gode. Det har jeg bare en idé om. Det ligner Magnum Mandel. Skål. Ej, den er god. Ej, jeg synes, den er mega god. Den smager af vafler. Af de her vafler, hvis det var med vanilje. Ja, måske lidt. Men på en måde synes jeg også godt, du har ret i, at den godt kunne smage lidt af sådan ydersiden på en Magnum is. Sådan med mandler. Jeg siger 5 stjerner. Jeg siger 3. Hvad er vores yndlings? Altså umiddelbart er det her mine 3 yndlings. Men den her var også god, den er bare meget basic, så den er ikke yndlings. Yes. Og kokos wafers, selvom de var tørre. Og mine tamarind snacks. Hvis jeg kun skulle vælge en, så er det de her fake Oreos med matcha smag. Og hun har nok valgt chips. Ja, jeg vil også sige, at jeg har faktisk virkelig meget lyst til chips lige nu, så sådan, de gjorde virkelig noget godt for en. Jeg har altid lyst til chips, så. Men de her, de kan klart anbefales. Men tusind tak for, at I så med i den her video. Det var hyggeligt at smage ting sammen med jer. Vi håber, at I nød at så med. Vi ses i næste Thailand-vlog, som også bliver sidste Thailand-vlog, fordi vi har cirka en uge tilbage af vores ferie nu. Så ja, vi ses i næste Thailand-vlog. Hej!